Vi er i Kibeta, et af verdens største slumområder. Et sted, hvor små ting kan gøre en forskel. På Marchimoni-skolen har de grebet Lasse Bosens bold, og den er nu i centrum for skolens undervisning. Det er dejligt at se den. Og hvordan den så blev grebet. Nu kan se nogle knægte, der jonglerer lidt med den og bruger den med fødderne. Det danske projekt er blevet taget så godt imod, at eleverne i deres nye grønne bold har fået et nyt lyspunkt i deres dagligdag. Street handball, it's very easy. That's why I like it very much. It's easy to play. It helps me to interact with social life. Street handball afholdes på skoler i slumområderne, hvor børn efter skoletid finder boldene og spilhumøret frem. I Kenya er fodbold langt den største sport, men street handball kan ifølge skolens lærer noget helt andet. Street handball, they are playing very well. Because it is easier to use the hands to play, so everyone is there. På Marchimoni-skolen har street handball været så stor en succes hos børnene, at de har taget boldene med hjem. Lejen med boldene giver smil, men også et pusterum i en hård tilværelse. It helps me make my body comfortable and also energize my body. Skolen er vigtig i kampen for at komme ud af fattigdommen, og her har lejen med bolden hjulpet eleverne godt på vej. Some people school used to be poor. And people who are not involved in sports have in fact improved in their subjects in class. So that physical fitness has caused them even the brain now start working.